Vi starter ud her med en broken gel lavet på Kahlua. Og broken gel kan man jo lave på lige nøjagtigt det, man vil. Den smag, man vil, man kan lave den på hindbær eller passion, eller der er jo ikke nogen grænser. Jeg har startet med at putte Kahlua i en gryde, og det er lidt stærkt i sig selv, så det skal lige have lidt vand. Og så skal det have lidt sukker. Det er jo en dessert, så vi skal have lidt sødme til stede. Så nu varmer jeg på den og smager den til, så lige sukkeret opløst, og ser om den er der, hvor jeg gerne vil have den. Så er det sådan en broken gel, og jeg laver altid mine broken geller på agar. Så lige så snart den her den er lun, og den er, som jeg gerne vil have den, så skal jeg have noget agar i til at jævne den. Det er sådan et algegeleringsmiddel. Så den skal lige op og koge, fordi ellers så bliver agaren ikke aktiveret. Så skal vi have den på køl, og så lige når den har sat sig, så kan den blendes. Så vi starter bare. Så er der det, når man laver broken gel. Det er lidt forskelligt, hvad folks helt nøjagtige mål er. På mine broken geller, hvis der ikke er syre i, så bruger jeg typisk 1 gram agar til 1 dl væske. Hvis der er lidt mere syre i, kan jeg godt finde på at bruge en lille smule mere agar. Og hvis der er meget syre i, kan jeg også godt finde på at putte citrus i, fordi det binder væsken, så den ikke væsker og smider vand fra sig, lige så snart den har stået lidt. Så er det vigtigt at få det op at koge. Agaren den gelerer utrolig hurtigt, hvis den kommer ned i en varm væske. Så derfor putter jeg den gerne i en lidt køligere væske, så er den nemmere at røre ud. Hvis væsken er helt varm, og den når at danne geléklumper, så skal der lige en blender i. Når vi laver så lille en mængde, så er det ret svært at få en blender i. Så er den kogt op, så nu skal vi bare have den på køl. Det er helt klart nemmere, hvis man laver kæmpe portioner af den, så kan den komme i en stor blender og sådan noget, men vi skal jo ikke bruge så meget i dag. Så det her det er for at vise, at man kan også lave en lille mængde, hvis man skal bruge det derhjemme. Så skal vi til at have blendet vores Kahlua broken gel, som er en del af den her tiramisu-dessert. Jeg har hentet broken gelen ude på køl, og den er blevet sådan fuldstændig fast. Så nu skal vi til at have den blendet. Jeg har puttet den op i et litermål, fordi så er det lidt nemmere, så har man ikke en stor overflade. Så i med stavblenderen, og så er det bare at blende den, så den er fuldstændig glat. Der skal skrabes ned ad kanter et par gange, og lige så snart den er glat og skinnende, så er den færdig. Lidt det der alkoholelement ind, og den skal vi lige have et par dutter af rundt omkring.